Yes. Hvorfor har du valgt at gå til parkour? Jeg synes, det er spændende, og så fordi jeg også havde venner, som gik her. Ja. Det. Så jeg synes det er anderledes i forhold til andre sportsgrene. Ja. Okay. Så det har også været en del af det med spændingen, det er anderledes. Ja. Hvad betyder det for dig at komme herhen og træne parkour? Det betyder rimelig meget, fordi det er faktisk det eneste, der holder mig i gang. Altså, sådan får mig til at dyrke sport. Ellers, hvis jeg ikke havde været til parkour, så havde jeg nok ikke sådan haft så meget med sport at gøre. Jeg har gået trappesport og så videre, men jeg droppede det efter et par måneder. Okay. Det har ikke lige været det samme. Nej. Kan du bruge det, du lærer her til parkour i andre situationer eller andre steder? Ja. Når vi, for eksempel i skolen, når vi har atletik og så videre. Ja? Ja, der hjælper det en del. Okay. Hvis vi nu tænker på, hvordan det er, I arbejder i de her makkerpar. Ja. Og hvad er din fornemmeste, eller hvad er din opgave, når du skal hjælpe din makker? Hvordan kan du beskrive den opgave? Jeg beskriver det. Jeg hjælper selvfølgelig min partner med at kontrollere min partner. Min partner gør det rigtigt eller forkert, og hvis min partner gør det forkert, så vil jeg selvfølgelig hjælpe med at enten ret på fejlen og så videre. Ja. Okay. Er det den måde, at du I arbejder på, dig og din makker? Hvis vi nu tænker på de her fokuspunkter, ja. Hvordan bruger I de her fokuspunkter? På hvilken måde? Ja, hvordan kan du beskrive, hvordan I har brugt dem? Ikke rigtigt. Altså de her papirer med fokuspunkterne. Ja. Hvordan har I brugt dem? Vi har brugt dem til at rette vores fejl. Jeg bliver bedre til det. Ja. Hvad får du ud af at arbejde i de her tomandsgrupper? Kan du beskrive det? Hvad jeg får ud af det, selvfølgelig man bliver bedre af det. Fordi man sådan, der er en, der kan rette på en og støtte en og så videre. Får du også noget af det, når du har, hvad skal man sige, den rolle, hvor du er den, der skal give den anden hjælp eller feedback? Jeg retter jo hans fejl. Hjælper den anden med at blive bedre til det personlige. Ja, kan du beskrive, hvad får du ud af den situation, hvor du hjælper ham? Få ud af det, kan jeg ikke forklare. Nej. Okay. Hvad får din marker så ud af det? Marker kan føle sig mere sikker i det, han gør. Og så bedre til det. Ja. Okay. Hvis man nu skal snakke om, hvordan man bedst lærer parkour på, og du skulle beskrive, hvordan oplever du egentlig, at det er den bedste måde at lære parkour på? Praktisk. Sådan, ja, på en praktisk måde. Okay. Og hvad mener du med praktisk? Sådan, vi lærer det ikke ligesom ved at læse bøger og så videre. Men sådan, vi ser på, og så prøver vi sådan efterligne os. Ja. Øver vi bare på det, indtil vi kan. Ja. Ja. Hvis du tænker lidt tilbage til de her fokuspunkter. Ja. Kan du se om, altså hvordan, når man tænker på, hvordan din marker, eller din kammerat, han lærer parkour. Ja. Hvordan har det været at arbejde med de her fokuspunkter? Har det gjort? Ja, det har gjort det. Hvad? Det har gjort fremskridt. Ja. Vi lærer nemmere de ting, vi skal, og det gør det nemmere at kontrollere, om man har fejl eller ej. Okay. Ja. Så de har været en hjælp til, når I skulle give feedback? Ja. Ja. Ja.
Ja, hjælper I hinanden i den frie tid? Altså den frie tid, der mener jeg den sidste del af træningen, hvor I har selv kan vælge. Det gør vi vældig meget. Ja. Sådan vi nærmest følges ad til de forskellige poster, og så løber vi videre på de ting, vi skal. Okay. Bruger I så også de der fokuspunkter? Ja, selvfølgelig. Hvordan bruger I dem? Hvordan vi bruger dem? Ja. Til at rette hinandens fejl, og så vi kan blive bedre til det. Og sådan fokusere på de fejl, vi har, og så prøve at hindre dem. Okay. Hvis vi nu snakker om, hvordan... lad mig spørge på en anden måde. Vil det være muligt for dig at hjælpe en, der er bedre end dig selv? Det tror jeg faktisk ikke, nej. Hvad så, når du tager udgangspunkt i fokuspunkterne? Ja. Vil det så stadigvæk ikke være muligt at hjælpe en, der er bedre end dig selv? Det kan godt være, jo. Det vil jeg nok kunne. Ja. Og så skal jeg høre, når man så er sammen med en, hvis man er sammen med en, der er bedre end en selv, føler de, eller tror du, at de føler, at de kan lære noget af dig? Det gør de vel. Man kan jo lære meget af hinanden og så videre. Man er jo sådan helt forskellig. Der er nogen, der kan mere end andre, og så er der, så kan man jo forskellige ting. Sådan, en kan den ene, og den anden kan noget helt andet. Så kan man jo lære hinanden. Ja. Hvis I så kan nogle forskellige ting, hvordan lærer I så hinanden det? Ja, igennem for eksempel i træningen, der er det der fokuspunkt, og min marker er, at vi kan 3/4 af det, vi er i gang med, så det har ikke været så svært for os. Okay. Hvordan bruger I fokuspunkterne? Bruger I det på den måde, at eller når I arbejder sammen, viser I så hinanden tingene, eller snakker I om, at det er det, man skal huske, eller? Vi snakker for det meste om det. Okay. Så I bruger ikke så meget det der med at vise den anden? Det er meget sjældent, men jo. Okay. Ja. Føler du dig som en del af holdet? Ja. Ja. Godt. Nu skal jeg lige se her. Ja. Hvor vigtige er fokuspunkterne for, at man kan lære at gøre bevægelsen? De er rimelig vigtige, fordi hvis man ikke kan de fokuspunkter, man skal, så kan man ikke udføre det. Så det er lidt svært at udføre det. De bevægelser, vi skal lave. Okay. Ja. Godt. Jeg tror, jeg vil sige tak. Så, ja.